Petra træner yngre piger i cheerleading. Hun har en ganske særlig drivkraft. Jeg har aldrig været så glad for børn eller folk, der var yngre end mig. Ja, så vi skal lige bare i gang. Få varmet op. 7,5 minutter. Petra Lund kører på en særlig brændstofblanding. Hun har kæmpet sig til en meningsfuld tilværelse trods hårde odds. Og hun har klaret sig en krævende sport, siden hun var en lille pige. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Jeg kan gribe lidt længere ind. Men så fik jeg smag for at lære fra mig. Jeg kunne godt lide at se, at det, jeg sagde, kunne få nogen til at gøre noget anderledes. 5. Og på den 5'er, når I synker, så er det for at squeeze. Og du må også lide også en. At mine ord kan ændre noget, det synes jeg også er fedt. Og at de så gider at lytte på mig. Og, altså når først børnene ligesom finder ud af, hvem jeg er, så synes de, jeg er skidesød, tror jeg. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det kan godt være, at jeg har sort hår, og jeg har nogle tatoveringer og sådan noget, men de synes, jeg er kanon, og jeg tror, de ser op til mig, og de betror sig til mig, og det er vigtigt. Og det var det, jeg blev betaget af, og er stadig. Som træner forsøger Petra at give støtte og mod, men hun pylrer ikke. Petra kan selv klare knups, og hun tror på, at hendes piger ikke skal overbeskyttes. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hvis man falder og slår sig en uge op til en konkurrence, jamen, så bliver man ekstra nervøs og får ekstra ondt. Når der er en, der græder, jamen, så altså, det er jo en naturlig reaktion at gå hen og trøste og kramme og have kropskontakt. Men det gør jeg ikke, fordi jeg har erfaret, at når jeg kommer hen og pylder om dem, så bliver det endnu mere pylret, og så de har et behov for at blive trøstet. Og det skal man ikke efterkomme på deres måde. Man bliver nødt til at trøste dem på en konstruktiv måde, så de kan rejse op og ligesom vurdere skaden. For det kan man nok ikke, når man sidder og græder. For der er man meget emotionel, og man har ondt, og der er smerte, og man er vred, og man er ked af det. Men når man lige kommer op og står og lige får mærket efter, så det er for deres bedste, at jeg gør sådan. Og fordi det er det, der virker bedst. Det er så livsbekræftende. Altså, ja, som sagt, jeg har aldrig rigtig kunne lide børn, og jeg har aldrig set mig selv som en, der skulle have børn. Men det er så bekræftende, og de kopierer en, og de ser op til en, og de kommer hen og siger nogle, ikke nogle vildt dybe ting, men de siger de betror sig nogle ting til mig. Og det er rigtig vigtigt for mig at være deres ven, og være deres, altså en, de kan stole på. Og det er bare, det er så fedt at have ansvaret for sådan en flok. Petra har lært at performe, og hun skubber sine cheerleaders til at smile og nyde deres optræden. Men uden for arenaen er Petra mere fokuseret på, hvor vigtigt det er at lytte og være nærværende over for andre. Det er et nærvær, hun selv kunne have brugt i sin skoletid. I år 2014 til Scorpions! Yeah!